TV Aarhus og Sea Rangers har produceret en tv-serie på 6 fortællinger fra Aarhusbugten. Man kommer helt tæt på den blå del af byen. Vi ligger nu ved mundingen til Aarhus Å. Herinde har vi simpelthen Aarhus' vugge, Aarhus' arnested. Byen Aarhus er over 1200 år gammel, og den startede lige herhenne. Derfor blev den kaldt Aros, eller byen ved åens munding, som det betyder. Herinde der sejlede de første østjyske vikinger op ad åen, og de handlede. Og de handlede med hele verden, der hvor Åboulevarden ligger i dag. Så vi har fundet arabisk sølv, vi har fundet italienske glasstifter, og vi har altså også fundet valrostand fra Grønland. Så på den måde, så de første oceanere, de var altså globetrottere, de vikinger. Og det var om handlingen, at den her by blev skabt og bygget op. Meget af det, vi gerne vil have i Sea Rangers, det er faktisk at give folk oplevelser på havet og give dem friske perspektiver på Aarhus, vores ældgamle by, og det fantastiske buklandskab, der er derude. Det opnår vi altså også med at lave mad med forskellige ressourcer, vi henter op af havet. Og den her kombination med både at have fortællingerne og også have de store sceniske oplevelser og så maden, den fjerde smagssansen, jamen det er faktisk pakket sammen i en bog, der hedder På eventyr i Aarhusbugten. Så hvis man ikke har mulighed for at komme ud med os i den mørke vinter, jamen så kan vi varmt anbefale, at man samler den op og får i hvert fald en flig af den her oplevelse.